Den første beskrivelse af grønlænderne stammer fra en hollandsk hvalfanger, Fakes Haan, ca. 1715. Om de vildes skikkelse og væsen. De oprindelige beboere af landet, både mænd og kvinder, er almindeligvis meget velproportionerede af skikkelse, og der findes ingen overvægtes store eller tykke mennesker, men de er temmelig fede og ved huld, særligt fruentimmerne. Til alle frivillige beskæftigelser er de såreduelige, men til svære eller langvarige arbejder er de slet ikke tilbøjelige, ja meget uvillige. De anlægger og anstiller deres sager vel tydeligt på ikke at forrette noget svært eller trællende arbejde. Mændene og kvinderne er guldagtige eller brunagtige af lød, både ansigt og hænder osv., og ligesom sigøjnerne og hedningerne i Holland, uden eller med let skæg, og med meget sort hår uden den allermindste krølle deri. De har snehvide tænder af form som hugtænder, hvormed de kan bide meget. Små hænder og fødder, platte næser, men temmelig runde ansigter. De er stærke og vævre af legeme, og vide at efterligne alle vort folks kunster og lege, når de blot har set dem én gang. Ja, vi grønlændere vi er vant til at blive betragtet, beskrevet og bedømt. Hvert år rejser der eksperter til Grønland fra Danmark og andre steder fra, for at undersøge forskellige forhold. Men det er meget sjældent, vi selv får lov til at sige noget om os. I denne og i en følgende udsendelse vil vi gerne prøve at fortælle, hvordan vi opfatter vores egen situation i dag. Naturen er barsk, kold, uendelig stor og virkelig smuk. Vi, som bor i den, vil ikke bytte den bort for noget andet sted på kloden. Afstandene mellem de enkelte beboede steder er store. Grønland er over 2 millioner kvadratkilometer, og de ca. 45.000 indbyggere er spredt i bygder og byer på højst 2.000-6.000 mennesker. Med den moderne teknik kan vi alligevel ret hurtigt komme fra by til by. Men det tager en dag at komme fra Julianehop i syd til Egesminde i Midtgrønland, og det koster 2.700 kroner. Det er ikke alle og enhver, der kan tillade sig at besøge familier og venner i andre byer. Det, at vi bor så spredt, er af flere blevet påpeget som en forhindring for vores samhørighedsfølelse som folk. Kan geografiske forhold splitte et folk? Vi er jo grønlændere alle sammen. I en grønlandsk by i dag møder man rester af den oprindelige grønlandske kultur og moderne vesteuropæisk civilisation i en pærevælling. I 1953 blev Grønland en ligestillet del af Danmark. Folketinget vedtog beslutningen efter det grønlandske landsråds ønske og en folkeafstemning i Danmark. Efter den tid er levestandarden steget meget. Børnedødeligheden er så godt som forsvundet, og tuberkulosen udryddet. Til gengæld har vi fået andre sygdomstegn i samfundet. Vi har fået mange menneskelige problemer, som vi endnu ikke har formået at løse. Vi er et godt eksempel på, at høj levestandard ikke er lige med menneskelig lykke.
Børn og unge har rige muligheder for at udfolde sig uden dør i Grønland. Vi er også begyndt at lave sportskonkurrencer mellem de forskellige byer. Og på grund af de tårnhøje billetpriser bruges der i tusindvis af kroner på at transportere deltagerne fra stævne til stævne. Mange steder bygger man store idrætshaller, så vi kan dyrke de samme sportsgrene som i Danmark, på samme måde som i Danmark. Nu skal det åbenbart lære at opholde sig indendøre i behageligt tempererede sale. Vi har fået kæmpe store, flotte skoler med gode og fint indrettede klasseværelser. Over halvdelen af Grønlands befolkning er børn, men desværre har vi ikke grønlandske lærere nok. 80% af lærerne på en grønlandsk byskole er danske, og hele skolesystemet og undervisningen er en nøjagtig kopi af den danske. For cirka 30 år siden følte folk i Sisimiut eller i Holstensborg, at de manglede et sted, hvor de kunne holde møder, spille amatørteater osv. Det førte til, at de selv byggede et forsamlingshus. Det var ikke så flot, men det var vores eget. Nu tænker man på at rive det ned, så det kan blive plads til en svømmehal i forbindelse med den kæmpe idrætshal, vi allerede har fået. Hoteller, restauranter og cafeterier er dansk ejede. Det er de fleste af forretningerne også. Prøv at forestille jer, at samtlige forretninger i Danmark var tysk ejede, med tysksproget betjening. Det ville nok gøre ondt på danskerne. De gør også ondt på os grønlændere. Men danskerne er jo mere erfarne i forretningslivet. De har forbindelserne. Og da Grønland er en del af Danmark, kan enhver slå sig ned og lave sin egen butik. Tit kan ejeren rejse hjem med en solid fortjeneste og forpagte forretningen til en ny dansker. Men vi er begyndt at blive gode forbrugere, helt i den danske stil. I mange grønlandske hjem findes farvefjernsyn, selvom vi endnu kun har tv i form af videobånd, vi får sendt op fra Danmark. TV på grønlandsk findes slet ikke. I dag er det ikke ualmindeligt at høre grønlandske børn tale dansk sammen, når de leger, pjatter og hygger sig med hinanden. Så er det næsten ligesom at være dansker. Vi skal have en boende hos os. Nå. Men han skal bare bruge min værelse. Det er det værste. Men Grønlands kultur er jo ikke bare perlebutteri og bindfigurer. Det er selve den måde, man lever på og er sammen på. Dette er en grønlandsk andelsvirksomhed, ledet af en grønlænder og med udelukkende grønlandsk arbejdskraft. Her er det rensdyrkød, der forarbejdes. Der er hverken akkord eller samlebånd. Selvom danskerne efter 1953 i lutter velvilje begyndte at kalde Grønland for Norddanmark, er det endnu ikke lykkedes at gøre grønlænderne til rigtige minidanskere. Og var det det, vi ønskede? Marius Sivertsen, 1953 landsrådet i deres opdagning er det en retasimåt. Qasatiisin naasimavissiugtaamanikul ullutpisussat ullumikkutut ingerlajumaartut. Taamiingasatiisum eqqarsaatiqangilagu limaapporli tukummannau ingerlasussatut allartissimagaluarparput kisian sooruna
qinigaasartut ассигингиттуна анерсаақарпут оққарсартаасақарлутилла пи уллумиккут пиумасат аллигалуттуиннартууппут уллумиккут соорлу атаатсимигиаққунеқаққиссагалуаруит аалиангеқатаассаллутиллу аалиангиартааманикку писимасоқ аалиангерниаққиссаллусиу канеқоқассагалуарпит тус таамани аалиангиақ сули ингерлатеққиссагалуарпа аалиангиақ таннаасо танмаркимут атассасуут нунасиаатаана танмарки илаатут иссасуут кисиан qassiitигут соорунам уллут укиунгерланеранни аллангориар тортиннеқарами имассаккут аллаасориуссуарми имаат политик ингерлатиннеқалерпоқ аамалу намминерсорнеруиманерсуақ пилерсималлуни аама тупигингиларатаана намминерсорнеруиманер пилиссагалуарпат кисианни инуианнут алланут соорлу qanillivallarmu naalaгаafforuusuarnu pigaartumik imaat sukutiiningilaa uanamini sumaanaapportorlu imaap массакуту ингерлана аёрингилаа кисианни имаат макитасаарнортақангиттумик эққисисимасумик имминут атаққақатигииллуни қаллунаат калааллиллу сулеқатигииссиннаанерат кисиат иарсиннаагакку Hvis man vil fra Ilulissat, Jakobshavn, til Oratut, Rodbad om vinteren, er hundeslæde stadig det eneste befordringsmiddel, man har. Oratut har ingen heliport, så kun i nødsfald kan helikopteren lande her. Trods ligestilling er Danmark og Grønland stadig vidt forskellige. Vore forfædre har igennem tusinder af år kunnet klare sig, selvom de levede under forhold, der ligger på grænsen af menneskets eksistensmuligheder. De levede i små samfund. I bestræbelserne for at koncentrere befolkningen i større byer, så opbygningen af Grønland kunne foregå effektivt, har man glemt bygderne. Det var ellers nogle gode produktionssteder. I dag fører bygdebefolkningen en tilværelse, der er helt anderledes end levet i de danskprægede moderne byer. Her i Oratut er der ingen sygehus og ingen læge. Jordmoren er inde om at sørge for patienterne. De kan komme til hende, og hun går også ud på sygebesøg. De gør lægerne i byen aldrig. De forbyder deres fagforening dem. Det eneste offentlige kontor er den kongelige grønlandske handels. Det har alle de funktioner, som er nødvendige. Det er både posthus, kemnerkontor, bank osv. På skolen, der også fungerer som kirke, er der 20 børn, der er delt op i en klasse for de store og en klasse for de små. Der er ansat en dansk lærer med en uuddannet grønlandsk medhjælper. Hun tager sig især af de små elever.
De grønlandske børn arbejder ihærdigt og flittigt. De skal jo være lige så dygtige som de danske. Men hvorfor klarer vi voksne os så ikke lige så godt som danskerne? Det var meningen, vi skulle samarbejde. Danskerne skulle hjælpe grønlænderne til at blive lige så effektive som de selv. En gang sagde en dansk dame i Danmark til mig: Jeg vil så gerne til Grønland. For der må man da kunne føle, at man gør noget for andre mennesker. Jeg har aldrig kunnet stå for de små, søde grønlænderbørn. Og sådan følte vi det også. Vi blev passet og hjulpet og vist til rette. Vi følte, vi ikke rigtig kunne noget. Det er blandt andet derfor, mange af os er begyndt at drikke. På en måde ser mange op til danskerne. Jeg har hørt en lille pige sige til sin mor: Mor, hvorfor har jeg ikke en dansk far? Så kunne jeg have talt både grønlandsk og dansk. De kunne nemlig naboens dreng, som var fra et blandet ægteskab. Der er mange følelser med i det at være grønlænder i dag. Mathias Ilmani og Ratjuni suna inutisarsiutigaaju. Massakko alisarnu inutisarsiutigiwa. Pawani nularsuarmu qimussimi. Pua alisariartarpu. Tis ukiul tamat tamannigerlattarpap sikua ajartinissali lungaani. Taavalu upernakkut haarniutini alisarnu tan annousumi inutisarsiutigaamaai. Noqarfitsin. Issa iluissinu tuniorasarpuu qaleralini fabrikkimut. Akunnittorfitsin tamaa noqarfitsin angerlapallaannartarlut. Namminerajarniuteqarpiik. Naami haarniutinu inuttaagu. Allaraarniu inuttaafigiwa aalumi ateqarputanaarama. Taamani inutisarsiuteqarnerit. Sol aningaasarsiorfiilluarsinnaaviu. Taamatu takorlorpa siullermi kukihumi atorfeqaaluarpu taava upernaakku angallavigisitilluu kukihuma atorfeqarni sipeqaaramua imminu kilersinnaangi. Taava alisartungersimu tamannalu ajunaarutigivallaangila taamoqarsinnaagu. Ajunaarutigilaarsimaviu. Naami kukihum suunermingaani upernaakku pissarsinerneru alisarluarluni. Assi pissarsernerju kukihummingaani. Inutisarsiutigerusussinnaagaluarpiuk imadunni illeqanoriaajuk taamannak oqaatsut takongarnianik orniarneqarpallaarnerat. Ajoringilara inuinut qanorissangam kisian tunini ilaanni pisiumasaqingamik ila tamakkunni assiangittuni tikikkaagami. Soorlusuni. Sapagaaqqat annorisumik piumanerusarpa nalunangittumi. Amulu tunisaqartartu nalungilakkaanu noqarfinni annikittungugaluun tamakkunni. Sianni oqarsinnaangilagi tuami inutissarsiutigiga tassami inutissarsiutimini ilagiga suli annikeriigami maani truisteqarmi. Maani soorl oqaatsuni inuuneq illit qanorigaaju. Maani illut. Massakku inuuna ajoringilara anigasarsianguut atorfissaana atorluarluin ajungiga suli ajungeqqa. Kisimeqoyanarp akutaanginnami isiitunguyunginnami illa amat illikka ngikina pikqinnamuangikina aqaataataawatutaqayartigu annaana meeqqana niuiartiaqqana illa pizza. I Oqaatsut er der hverken alderdomshjem, børnehave eller vuggestue. De gamle mennesker kan slet ikke undværes til at passe de små børn og til mange andre sysler. Der er også brug for børnene. De henter vand og brændsel, skovler sne og mange andre ting. Grønlandsposten, den eneste landsdækkende avis, skrev for nylig i sin leder: Man kan ikke indføre hjemmestyre uden om disse bygder.
Det er uden tvivl de rette steder til at genindføre normale tilstande. Bygdebefolkningen er blevet forskånet for det kulturschok, som afspejler sig i bysamfundets hverdag. Den har endnu sjælelig balance i behold. Men kan bygdens livsform overleve, hvis den bliver et yndet turistmål, som de så småt er ved at ske, også i Oratjo? Der kommer flere og flere turister til Grønland. Måske kan turisme blive en af erhvervsmulighederne heroppe. Men det er dyrt at være turist i Grønland. Disse franskmænd har betalt hver 12.000 kroner for at være 3 dage i Sydgrønland og 5 dage i Ilulissat, hvis helikopteren så bare går, som den skal. Men nogen af dem har tilbragt 5 dage i Sønderstrøm Fjord. Si ils ne peuvent pas circuler parce que l'hélicoptère ne circule pas ou parce qu'il y a d'autres personnes avant eux, il leur arriverait, ou il leur est arrivé, comme à nous, à ma femme et à moi, de rester 5 jours à Sønderstrøm Fjord au lieu d'être 5 jours ici. Si on veut développer le tourisme, il faut trouver une solution à ce problème de déplacement. Et il faut trouver cette solution vite. Pour une raison précise, c'est que ça se sait. Et qu'une fois qu'on a une mauvaise réputation, il est très difficile de remonter cette mauvaise réputation. Et je dirais que le tourisme au Groenland, que tout le monde trouve merveilleux, les hôtels sont extraordinaires, le paysage est magnifique, les gens sont charmants, mais les déplacements, ça ne va pas. Mais que pensez-vous pour le Groenland? Est-ce que c'est souhaitable d'un développement du tourisme? Vous savez, nous sommes en 1976 et le rouleau compresseur de notre civilisation occidentale, on ne l'arrête pas. Mais comme on ne va pas contre le progrès, il faut aller avec le progrès. Alors il est souhaitable, peut-être, de développer le tourisme. Mais il s'agit de savoir comment. Et il ne faut pas, à mon avis, que le développement du tourisme amène ici, ou le développement, par exemple, des recherches pétrolières, si on trouvait du pétrole, amène dans ce merveilleux pays une détérioration générale, comme le tourisme l'a amené ailleurs, et le pétrole ailleurs. Une détérioration du pays, qui est déjà pas mal détérioré avec tous ces immenses bâtiments très laids, à mon avis, et pas du tout fait pour les Groenlandais, ça c'est une parenthèse, et aussi une détérioration des mentalités. Et ça, c'est une chose que l'on ne peut guère éviter, mais qu'on peut peut-être éviter mieux qu'on ne le fait. Turisterne bliver kørt rundt på hundeslæde af grønlandske fiskere og fangere. Det er en afveksling og mindre anstrengende end vinterfiskeriet af hellefisk. Men når det bliver fanget færre fisk, er der også mindre til produktionen på fabrikkerne. Det kan gå ud over beskæftigelsen. Så på den måde kan turismen også blive et problem. Frederik er en af de aktive fiskere, der kører rundt med turister. Hans rejekutter ligger indefrosset i havnen sammen med alle de andres. I dag bliver der råbt i byen om sassat. Det betyder, at det er blevet set en masse hvidfisk. Det er en slags hvaler. Det er blevet spærret inde af isen, så de er lette at fange. Når det sker, tager alle med nogenlunde duelige hunde afsted. I dette tilfælde kom de slugørige hjem 3 dage efter. Hvalerne var sluppet fra dem. Frederik er gift med Anne, der har udejob. Hun gør rent og vasker i et moderne kollektivbyggeri.
I en grønlandsk familie er det som regel kvinden, der sørger for at holde sammen på familie og hjem. Men efterhånden er cirka halvdelen af grønlandske kvinder udearbejdende. Christian er Frederiks og Annes søn og er den yngste i familien. Han er 11 år og går i 5. klasse. Blandt andet på grund af lærermangel foregår en stor del af undervisningen på dansk. Og indholdet er mange gange uforståeligt og fremmedartet, både for børnene og for forældrene. De forhold og meget andet gør, at det er svært for forældrene at tage aktivt del i børnenes skolegang. Derfor kommer børnene ofte til at føle skolen som en fremmed verden, hvor de står ene. Der er meget, der tyder på, at vi hurtigst muligt må søge at løse vores lærersituation. At blive ved at få sendt dansksprogede lærere op, er kun et plaster på såret. For hvordan skulle en dansk lærer, uden at kende de grønlandske børns baggrund og sprog, kunne klare den vanskelige opgave, der kræves af skolen i Grønland i dag? 45 divideret med 5, hvor mange er det? 9. Det er 9. Har du så brugt alle 45? Ja, det er helt rigtigt. Forresten, Christian, er din far taget ud på SSS i dag? Ja. Er han det? Ja. I går. Og min storebror. Og min far. Nå. I går. Har de fanget nogen dernede? Måske. Ja. I har ikke hørt dernede fra? Nej. Nå. Det bliver spændende at se. Ja. Hvor mange hunde har din far med, Christian? 12 måske. Har han 12? Måske. Nå. Min bror kun 6. Har din bror kun 6? Gør kami dito. Kanya kailan. Kanatas kasi nila. Christine på 18 er den ældste i søskendeflokken. I forbindelse med sin uddannelse arbejder hun i en børnehave. Selvom alle ansatte her er grønlændere, er børnehaven alligevel meget danskpræget. Igennem mange år har de grønlandske børnehavelærere fået deres uddannelse i Danmark. Nu er der kommet en ny socialpædagogisk uddannelse i Godthaab, så Christine vil kunne få sin uddannelse heroppe. Det kunne være dejligt, hvis vi kunne få flere uddannelser til Grønland. Til fødselsdage plejede vi at invitere hinanden til kaffe. Folk bliver ikke inviteret til et bestemt tidspunkt, men kommer og går, som det passer dem, og som der er plads til dem. Vi har i det hele taget en meget uhøjtidelig samværsform. Vi diskuterer ikke så meget. Vi spørger ikke hinanden så meget ud om vores meninger, men fornemmer sig mere frem. Hvis de går lidt træt til et selskab, skal der nok være en, der gør sig til grin for de andre, for at få dem til at grine. Hvad skulle man egentlig også miste ved at gøre sig lidt til grin? Aqaluk, der er 16 år, har for tiden ingen arbejde. Om sommeren fisker han rejer sammen med sin far. Drenge og piger bliver opdraget meget forskelligt i Grønland. Fra gammel tid har det været naturligt, at det var faren, der uddannede sønnen, og moren, der ledte sin datter op. Og selvom dette mønster nu er brudt, er rollerne bibeholdt.
Anne og Frederik har haft flere børn, men de 2 døde, da de var ganske små. For 25 år siden var børnedødeligheden så stor i Grønland, at hver familie gennemsnitligt mistede et barn. Annie, okay, jeg rejser med dem og siger noget mange nu, bis. 1966 mange nu. Så kan ikke klare så der har du det. Tässä Freja piniattu med bisai. Pois ja tämä studerar Norge. Der var det et år der med katna kutsingadu. Men så kom I mand i studerer vi. Das 72 mili. Pumi. Studerar Nico. Sen mä sakin sitten insian tajuta. Der var du. Ikke vi en 72 mili studerar med. En 75 mili. Nærmest 75 nærmest der asetes rahottesal studearpak. Saqqamikkallaassi suliatit maani suliarningaani allaassutiqaqaa aamma maani inuuna suuidaatallaasiqartorissu soorlusukku qana soorlusukkun maani allaassutiqarpa maani inner tässä vida piniat pisa suliarningaaniammaan am allano suli aminnat suliarinnarnerso illuqarfimmi inuune qanoriaai ajoringila saqqamingaan pitsaanarutippiu suismaapma pittaanerus tästä sunjarfisaaleqanernerussuugai massakuita ima so wiskisimtunnisaanerut ami tavat manin pittaanerussuugas eqqaamiunnut aamma eqqarlernullu sorl pissutsit maani allaaneruppa wa taamat isinginnarpak mangainnuukka taamma sorl maaniam arlaarin ilaqutaqarat uanqatanguteqarmaamat friaqatakutaqarlun tamaan arlaan taamat uinnar taavaninnitituut atattusqarfingaaf allangummi meeqqannummi pissut sorlu meeqqatimassakkut saqqaminninni tuulli atassutiqarfigitigivigit staammakkaroksien naunangittumi avissaarsmaanersorp ullukkut ila pisassaqarnersornermi atuarnernikkut taavasorl nukappiaqqassisoarlut imalun sukuutserti imalun arsarlut taava pinisuliaanerniarnersaarnikkul noqquneqaaluaruit uteqquneqarlut qanoqassigaluarpi kisin oqarsinnaunga naamiinginnarsinnaunga imaattoq sungiuternermasaama meeqqata aammaluk tamam inerileerma taila asimineqarfim millni pisassaaleqenerusasnalunginnak aama tamaaniginnernisaakkisaatiginner meeqqavit siunissaat aammalu inuutissarsiuteqarnissaat qanoq isigaaju qanu eqqarsaatigisarpiu inuutissarsiuteqarnissaat aammalu sorl inuunerat siunissaat tassam sulifaqarniarnissaakkisortamakku tassam sorl namminer sulifaqarniarnissaakissaatiginervak aamam ajunginnerussa ila sulifaqarnertarma sen aqqaltas aitsartuu taanna inniartorusunginnam aamman aitsartuu ilassaalerusarmi taan taassuma ikiarniarserussaami anga sen pentas inniarni ingiltinniarsaaquttussaavaamam niviarsiaqan pittaanervo ilinniaqartuusimangannamina atorqarniarseranga sorlan qanoriaaju illit aqqalu aalisartuurusunneroo ataatan ikiorusуннеруа ilinnia sorl atuakkatungasiu ilinniaqqarusunnerna milingaani qanoriaaju illitaan tas kisiin inuat ukiorli imaattorpaa sorl ila sikuallaalernaani atuartuungimni imaattornerungalerpak kisiannuanga isumaqarpunga ajunginnerusu taana nukappiara angunni ikioruniu ataataamma sorl ila utoqqaliartulernermini angallateqaannassaguni agun taarsersinnaangamiu angalltungaani. Det er kun en lille procentdel af de unge i byerne, der ønsker at gå i farens spor. De fleste vil hellere stå i butik og være på kontor. Manden med mappen er blevet det store forbillede.
Det betyder også, at mange unge er sendt til Danmark på uddannelse, så der ikke er så mange unge tilbage i de grønlandske byer. I mange år har det også været en meget tavs gruppe. Det var de unge grønlændere i Danmark, man hørte. Men nu er de unge i Grønland begyndt at slutte sig sammen i ungdomsforeninger. Og til sommer skal der være 2 store ungdomskonferencer. De unge har opdaget, at vil man have indflydelse, må man formulere sig. Her er vi til møde i Sisimiut, Holstenborgs ungdomsforening, der til formålsparagraf blandt andet har at skabe glæde og større forståelse for hinanden. Og man har især diskuteret politik, uddannelse og spiritus. сумукарфиссаарфис ила арфинингарни кутан иллимангорнера тамаас ангуяққаатик путумас имераат имминни инустуа илуамерниарлуарлуни да сумукарфиссаарлуни таа имеqa амма наминер таллимангорнаарфининганаа тамаас имерталерта ангуяққаа qaniarutsi moangina ангуяққаа писуусти аппаасиу писусиннап уа силатторнернингаани ангайоққаак имартангиллат исаннуа инерама сини қарсарсинааруулла имерталерпуа имаиллуа илаарсиннианнаиллуа инуис уллимик калалтаамаап суналуни саққуммилаарпат санилаар уалис таамаиллуа имерталерпуа имаарпуа аппаатуут аммагайоққа писуулаартартут соонами меқат микисуаллернернингааник соонами илаасаамерлунерит пигаатситтарпат илаанилу имерусаавитигалути исигититтарлут исигиккаами китаа уссернарторсорфиилерсарпат имеаса таанна канормитааванни иллуу санассара ималуунна канормитааванни иллуупа тумматигисарат таал таамаиллуу мисиликкусутталерлу аллаат имерниартарфиннут инууккалуарлутик имерниартарфит киккусуллертарпат илан аттиннуу киоқалертиллу имерниартарфинну сангусарпа аллами суффисаангиннам уа исмаарпа ангайоққат ама аппаатиу писуулаартарту уа исмаарпунга ила ангайоққааллу икингутиллу кисими писуунаарту ила ajornartorsiuti ila inuunammini artuleraangamiilluuni aamma imiassammu suattarami ismaarluni imigassanuannaarnartoq puuyuinartoq taa inulluni immaqa silaarussimagunni aamma suli tusakkani imaattorni aornartorsuutaa angineruissuusaq taa imaattoq imeqqilluni eqqarsarluni immaqa massakku ayunginnerussaaq immaqa puuyugaqarnerussaanga tamakkungaluni eqqarsarluni sorlu ангиллаартартиллуи имертарнини уа жумаарпа писариақалерси иммитсиннуа ернэртарсуусут ма киуниссата ернэртарсуулиссаа амма сулиссутисариарпут сулиссутисимасуга амма таккуа киулит тигууссаават писаартуа исигаа сорлу савилиммиун имиас силлама туасоруссоо савилиммиун уарпут сивартаарпут иммисини пасаратиттаарпут имиас киллернаарпут киллернаа илаарулаарпианги матуат инуатсааллатитеққарлит таа таамаалти сюаартоқ спричтертаартарпо спричтертаа таак аюнгилар спричтертерниар кисан таак инуератсиги таак инуератсит ерлиуниккит икиорлиси нассуаллут мани икиорли сулиссунниартиит оқаннаата спричтертерлернусаани лагастиинниарту кисан матусариарпар налунгинарпут имиассо калаатла корнани ауннарторсуутаасоруссоо таавалу имигассақ ауннарторсуутут qaangerniarluu периааттит аторнеқарсимасут илуақутаасимангиллат тасса имату исигалу имигассартурна иллиарторпоқ наак периааттит аторнеқарсимагалуартут тассунга аторнеқарсимагалуартут кисан имааттариарпут нутааник периааттит тассаарниартариарпут Samfundet i Grønland har i de senere år været ude for så store omvæltninger,
at det kan være svært at finde sig selv i det. De unge, der kommer tilbage efter flere års ophold på grønlandske og danske kostskoler, føler sig tit fremmede over for samfundet og over for familier og kammerater. De spørger, hvem er jeg? Hvor står jeg? De føler sig sat udenfor, fordi de erkender, at det næppe er grønlænderne, der træffer de afgørende beslutninger i deres eget land. Og de kan føle sig magtesløse over for de store opgaver, der ligger foran dem. Det er måske grunden til, at man i den senere tid har haft en række selvmord blandt de unge grønlændere, som ellers skulle have alle mulighederne. Inuut tojarnartorsuutat sorlu immigassaq imaluuni til pinerslunniartarnerit imaluuni tamakkua assiisaat sorlu immiutoquttarnerit innuttarnerillu soorunami uа inuhuttusut sorlua tunginningai tamanna nikallungafutiihutut ittarpaa tamut pisimasuutusarangama уаттарма амма илаанник никаллортаалуарпа кисиан ида тамаккуа аққинниассагаанни никаллортариарангила тамаккууккуа писарсимасут соорнам писсутеқарамик тау тамаккуа писартут перниассагаан аам писсуттит илаат пертариақарамик сорлу ида инуусуттут аммалу амма аллат инерсиманерусут уллуиннарни сулиффимминни аммали сулингиппимминни атугарисартагаат уа исмаарпунга тамаккуа тааккунунга налеққуттунгиннами соорлуила эқунгасутут илитаарсиммагами таавалу такусиннаангиннамикку қано илиорлутик тааккуа ааққинниарниссами таамааллаат иммигассамун нуттарами илаанникку идисинаммине qanu misiisimavisi inuusuttut inuiaqatii akormanni atorfissaqartinneqarpisi atorfissaqartinneqartutut misiisimavisi soorunami taamatu isumaqarsinnaavuut soorlu naalakkersuuta tunganningaani soorlu ila imatut oqarfiineqartarpuut kalaasnunatta siunissaarigaat inuusuttut soorlu tamakkuninga иммитсиннут соорлу аюнгитсими иерлатинниасагут таамалу каласнуата сиунissaa илуами малиннааффиорусуккутсигу инуут тоқатитсиннут писсутсигут соорлу аюнгитутут исеэққусиннаа сарпут кисианни уисмаарпунга маннаккорпиа сули инерсиматорусут идуами паасингиккаат инуусуттут qanu аторфиссаартиннарнерсут инерсимасут илаанниккут инуусуттут татсигина аюрамикки наак иларпассуи соорлу аалисартут сулисартуллу инуусутту пеқатигиффи таперсерсортаалуарпаат кисиан уқааннаккут таатакутинни кисиан такутиннаажорпаат идуами таперсерсуинертик. Den nuværende befolkning i Grønland er en mangfoldig skare. Vi er et folk, der har været igennem en hurtig og hård teknisk udvikling. Vi er et folk, der trænger til selv at få overladt opgaverne i vores land. Vi er et folk fyldt med håb, med en ungdom, der er ved at vågne op, og hvis arbejdskraft vi glæder os til. Vi har vores egen måde at vise følelser på, og vores egen måde at udtrykke tanker og meninger på. Vores sprog og vores sjæl hører naturligt hjemme her. Vi elsker vores land og kunne ikke drømme om at flytte herfra.